Dagens nål er egentlig mere en principsag, end det egentlig er brok fra min side. Men here it goes. Miley Cyrus. I et interview for nylig, der udtalte hun, at hun synes, at de unge mennesker var kedelige. De har alt for meget tøj på, de skiller sig ikke ud fra mængden, de er alt for sarte og for sippet. Og det er jeg i og for sig ret enig i. Jeg synes måske også, at vi unge er blevet lidt konservative og gammeldags. Men der er måder at sige ting på, og der er noget med at opfordre folk til at smide tøjet, og især at få unge mennesker til at smide tøjet. Det er sgu en dårlig idé, Miley, så dagens nål.